Hej fisk, så blev det juli måned, og jeg håber, at du er spændt på at se, hvad der er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Jeg vil opfordre dig til at gå ind på www.spirit-box.dk. Der vil du altså kunne erhverve de her smykker, som jeg har på i dag. Og det er altså også her, du kan købe de her tarotkort, som jeg bruger i videoen her. Der er linket til dem i teksten under videoen. Men kære fisk, lad os komme i gang med din læsning. Når jeg kigger på dit tema, så taler vi altså om, at der er kærlighed i farvandet. De to bærer, det kan være en kærlighedsrelation, eller det kan være en nær ven, som ligger tæt på dit hjerte. Venskab, kærlighed er altså temaet for fisken i juli måned. Og den blomster, altså kærligheden. Der er også fokus på familie, Og venner, det her med at socialisere sig, det her med at komme ud og dyrke hinandens nærvær og selskab. Jeg oplever, at du er meget social i juli måned. Du kan godt være lidt en frækkert, fordi du er klar på fest, du er klar på sjov, og du er klar på ballade. Når jeg kigger på din her nu-energi for juli måned, så får du stavenes dronning. Kæmpe, powerful kort. Du ved, hvad du kommer fra. Du ved, hvor du gerne vil hen. Og du er ikke bange for at gå efter det, du drømmer om her i livet. Du er en fighter. Og selvom at der er meget spas i vente i juli måned, så er det heller ikke helt uden seriøsitet, når vi kigger ind bag facaden. Du har et stort hjerte, og det er altså måneden, hvor der bliver taget nogle store beslutninger. Den store udfordring for dig, kære fisk, det er at give slip på det, du er i på nuværende tidspunkt. For du får stavenes page på din udfordringsposition. Du er altså på vej videre, men der er lidt udfordringer med at rent faktisk at komme over på den anden side. Du står på den ene side af broen og virkelig overvejer at gå over på den anden side. Du ved blot ikke, hvordan det skal gøres. Men jeg ser altså et skifte i løbet af juli måned, hvor det her skift kommer til at finde sted. Netop fordi, at kigger jeg en lille smule længere ind i juli måned, så får du døden og stridsvognen. Døden kommer altid med noget, der skal til at slutte. Noget, der er finito. Noget, der er noget, vi smider i skraldespanden, fordi det ikke er noget, der kan bruges længere. Så kære fisk, få kigget på dit liv og set på, er det følelsesmæssige relationer, der tale om her? Er det noget inde i dig, der er ved at afslutte? Det, der er væsentligt at kigge på, når vi kigger på den her afslutning, det er den her tvivl, der er inde i dig, om det nu også er det rigtige at gøre den her afslutning. Men det, der er væsentligt at kigge på, det er, at du står over for en ny begyndelse. Noget nyt, der giver dig glæde, positivitet og styrke ind i dit liv. Noget, der giver dig en følelse, som du ikke har været bekendt med tidligere. Noget, der fylder dig op helt dybt inde i dit hjerte, som giver dig så meget styrke og power til den her nye begyndelse. Og hvad er det så, den her nye begyndelse er for dig?
Det er en generel læsning. Det kan være, at du siger ja til livet. Det kan være, at du siger ja til kærligheden. Det kan være, at du siger ja til dig, kære fisk. Summa summarum, så er der altså virkelig en enorm positiv udvikling her. Du er på vej ind i en proces, hvor du er mere i balance med dig selv, når du altså vel og mærket har taget den her beslutning. Og det vil være forskelligt, fordi det er en generel læsning, så vil det være forskelligt, hvornår den her beslutning bliver taget. Måske du allerede har taget den, måske du er i gang med at beslutte dig for at tage den her beslutning, og måske du først tager den her beslutning i udkanten af juli måned. Men der er altså en stor, en stor beslutning, der skal tages i juli måned. Når du tankemæssigt har gjort dig klar over, hvad det er for en retning, du ønsker at gå, og du ligesom tør at slippe den ud i den store verden, dine tanker, dine ord, din beslutning, så ser jeg altså, at brikkerne begynder at falde på plads for dig. Og det får dig altså til at vokse. Du vil fremstå mere glad, mere positiv, mere ovenpå. Du vil have mere energi. Du vil kunne mærke et væsentligt energiskifte, når den her beslutning er taget. Du vil ikke være i tvivl. Så hvis det nærer lidt i mausen, hvis det gør lidt ondt i hjertet, så er det måske på tide, at du tager en ny beslutning. Mønternes konge, du er den store handlingsmand. Du er i fokus, fordi det er vigtigt, at det du fylder dit liv med har en vis form for substans og en vis form for værdi. Og fordi du fortjener at fylde dit liv med noget værdifuldt. Den her proces i juli måned kommer til at gå relativt hurtigt, men jeg ser altså først flowet for en gang for alle tager fart, når du har taget beslutningen om at få afsluttet noget, så noget helt nyt kan påbegynde. Når jeg kigger i din orakelkort, så får du kortet 7 community og 7 taler om forvirring. Så når du er forvirret, så er det godt at søge dit lokalsamfund, søge din gode nære, veninde, kammerat. Det kan være din chef, eller det kan være en helt anden beslægtet kære, som du kan tale med i den her proces. Som sagt, så ser jeg altså mange mennesker omkring dig her i juli måned, og du er altså i dit højsæde. Du er frisk på en fræk kommentar, og du er både lunefuld og vittig, til trods for, at du står over for en større beslutning. Du får også kortet Angel of Balance, endnu engang en bekræftelse på, at det, der er ubalance lige nu, det vil altså inden måneden er omme, komme til sin balance igen. Sidst men ikke mindst, kære fisk, så har jeg trukket et kort til dig fra Louise Hay, affirmationskort, og du får kortet, jeg bekræfter kun gode ting i livet. Jeg er i harmoni med alt omkring mig, og jeg hviler i mig selv. Prøv lige at se. Man kan næsten fornemme, at det er de samme farver, der går igen, som i dit store oplæg. Fisk, det bliver en intens, men spændende måned, fyldt med oplevelser og nye veje. Jeg vil ønske dig en fantastisk juli måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig rigtig glad. Smid gerne en kommentar i kommentarfeltet og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig.
Og så ses vi igen i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt? Hej.